det er Trigger TP her, og velkommen til en video. I dag så spiller vi Just Cause 2, og jeg er her sammen med Cola Killer. Yeah! Den selv sammen. Kom med. Nå, skud den. Det er en fantastisk ting, du har. Kom. Ja, Jeg hopper bare lige op. Sådan. Nej, fordi du kom ind på det. Hvis du... Det er lige meget. Sådan. Nej, nej. Well, suckers! Oh, fuck. Hvad sker der? Nej! Nej! Hvorfor kan jeg ikke starte den? Kan du gå ud? Du skal nok ordentligt til at flyve. Jeg skyder dig ned! Nø. Shit. Oh fuck. Nej, jeg kan ikke åbne shoppen. Kan jeg heller ikke. No. Oh yeah. Nu skal jeg lige lukke for shoppen eller ikke noget. Jeg er bare lige... Nu skal I sådan... Lidt... Vi finder to. Vi finder et fly, bare så skal vi prøve at støde ind i den eller et eller andet. Åndssvagt. Too late. But no! Such speed. Det er en lufthavn. Let's fly straight up. Jeg står forkert, gør ikke? Jeg er virkelig god til at flyve lige op. Altså sådan. Jeg har det der kedelige hjort. Jeg mangler mit superplane. Hvor er den? Er du stadig nede ved lufthavnen? Du gør stadig der, gør... Ja, jeg er lige over den. Ja. Vi er bare så gode til at Vi er så gode til at koordinere det her. Altså. Yes, vi er så gode til at koordinere til her. Hvad er der first person i det her? Hvis du kan se, hvordan laver man first person? Se, når du er inde i et fly. Og så kommer der til først. Og jeg døde lige et stykke. Det er et problem, fordi jeg lige hopper ud af mit fly. Hvis du ser døde mennesker falde fra himlen, så er det nok en af mine knapper. Whoops. Hvorfor sagde jeg en af mine knapper? Jeg mener, så er det nok mig. Look out on the landing span. I'm doing. Ja. Hvorfor? Jeg har fløjet i 30 sekunder allerede. Og jeg kan ikke finde... det kunne jeg godt. Den det store passagerfly, den har været inde i. You can't stop me. Lion doing so love. Bare nej. I will die soon. Okay, nu er jeg faldet i et minut. Jeg forventer, at jeg snart rammer jorden. Med 260 km i timen. Jeg kan finde dig ævligt på det. Jeg kører et fly nu. Du kører et fly lige frem. Yes. Kører du flyet i luften? Do you want... Nej. Okay, jeg forstår... Jeg skal lande oven på terminalen. No. Shit. Det ved jeg ikke. Oh my god. Yes, vi flyver. Kom nu, lidt. Er du klar? Kan du se mig? Hvor er du? Jeg har snart flået i 2 minutter. Jeg er sådan et kæmpe stort passagerfly. Jeg er der næsten. Gotta land on the terminal. Come on. Der vil jeg hen. Divert. Hvordan kunne du køre mig over? What? Jeg er ikke noget. Jeg fløj ind i terminalen, og så kørte du mig over en eller anden grund. What? Altså jeg flyver et passagerfly lige nu. Så du bliver kørt over mig, som flyver et passagerfly sådan lidt langt væk fra dem. Shit. Ups. Jeg chiller bare lige herovre. Racetrack. Tryk ud. Ja. Første gang.
Fuck, jeg er god til parkour. Nej, måske ikke net. Nå, okay. Det er lidt ærgerligt, at de der hurtige fly ikke er der. På den anden side, alle fly flyver lige hurtigt, så... Ja, altså hvis man ikke trykker på Q. Ja. Jeg flyver afsted. Er det dig? Jeg har fundet der, yay! Er du et passagerfly nu? Ja, jeg er first person, motherfucker. På lidt, vent, fordi jeg tror, okay, okay. Jeg vil hellere have det store. Hvad er det jo? Big plane, jeg tager det grønne, du tager det røde. Okay. Prøv lige vent. Kom lige over. Hvor er du? Der er du. Jeg kan ikke bevæge min mus. Sådan. Så eller, vi flyver. Er du klar? Ja, Fuck, jeg kommer til at sætte boost på. Ups. Hey, vent på mig! Nø. Vi skal tage afsted lige hælene på hinanden. Du kan da bare komme. Oh my god, I'm gonna hit it. Nej! Nej! Jeg er ikke klar, jeg skal lige følge den her taxiway. Det er så der, hvor man skal flyve ud i busken og sige fuck taxiways! Hvad er det jo? Jeg kan ikke finde dig. Kan du komme med? Velkommen ombord på Trilliga CP Airlines. Jeg ved godt, der står Panu er. Vi er også gode til at stjæle fly. Vi leger det her GTA. Fuck det. I princippet stjæler vi ikke, så det tilhører os på en måde. Lige om lidt vil I få en lille ryg i øret af total turbulens. Jeg kommer. Nej, Det var så nu. Velkommen ombord. Kom, Vi flyver nu 700 km i timen. Flyv! På nuværende tidspunkt burde dit hoved hænge bagude i kabinen. Vi håber, du har nyt at flyve med os. Vi blev den sidste tur. Jeg vil at se fly på sådan et... Fuck, der er en klippe. Okay, den så du ikke, den der høje klippe, der var sådan... Nej, den var sådan totalt usynlig. Sådan total ninja. Den var dækket i... Nødlanding! Fuck! Ja, du døde. Jeg ramte et træ. Vi mødes lige. Jeg ramte et træ. Fuck, der var et træ. Vi mødes ved MHC. Nej, MHC. Vi mødes henne ved lufthavnen. MHC. Okay. Vi kan jo ikke købe fly, det er det der er problemet. What? Gigantisk luftballon. Nå. Er der ikke bedre for? Hvad? Au. Kan man komme ind i de her luftballoner? Luftballon? I want to go inside them. Ja, det kan man vel godt, hvis du bare lige... Nej, det kan man ikke. Men du kan komme ned til det der dernede, som er sådan et luftskib, og jeg er død. Ja, jeg har ingen idé, hvor det er. Er du død? Det sagde den ikke på min. Jamen, så er det min. Gigantisk god musik. Jeg har ingen idé, hvor det er henne. Hvor fuck er det henne? Hvis du går ud, jeg ved de der ting, så er der sådan en luftskib nedenunder. Fuck! Nej! Jeg bygger et sted. Hey! Ja, jeg er bare ned. God musik. Sådan der. I'm in. And that's audio. Fuck, jeg er god til dans. Det her, det er en ny dans kaldet Get the fuck out of here.
Hvor er du? Forklar Jeg er mig inde nu på til det. klubben. Jeg er inde på klubben. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 Så dun. der. Åh, fuck. Jeg kommer måske lidt Åh, der er her. et fly. Yes, mand. Det lige kommer noget andet nu. Jeg tænker mig at prøve at lande på det. Er det en dum idé? Oh fuck, what the fuck sker der her? Hvad hedder TV'erne 2? Jeg står på stå. Hvad er det jo? Hvor fuck er det der luftskib henne? Det er MOT. Og så er det ned. Jamen, jeg vil prøve at flyve derhen. Nu har jeg mistet det. Og det er derovre. Og jeg flyver en helikopter nu. Yay. Ew. Jeg dør. Fuck this. Jeg mødes på klubben. Jeg er ved at lande. 12 sekunder. Okay. Hvorfor viser den anden nogen dør hos mig? Jeg bliver ramt af et dyrekud. Ja. Godt nok. Jeg håber, jeg kan lande. MHC. Kan jeg lande? Det kunne jeg så ikke. Sagde den på din skærm, at jeg døde? Jamen, jo. Was explode fragment ding. Men der stod sgu da ikke på din skærm, når jeg døde. Okay. Racistisk. På hvilken måde? Jeg synes, det er racistisk. Det er bare fordi, jeg er lidt mere ved end dig, ikke? Vi sidder her på YouTube og laver racistiske jokes, der engang er racistiske. Prøv lige komme over til klubben, fordi jeg har en ting. Jeg er på vej derovre. Åh fuck, jeg var ved at lande på kanten. Og så kommer jeg ind på, hvad er det? Det er jo næsten på enden af den, ikke? Jo, der. Er det her? Åh fuck. Shit. Hvad der er der? Skød et eller andet? Nej, jeg skød ikke noget. Okay. Jeg er her for enden af skibet. Den ende, hvor der ikke er fly. Ja, sådan for enden af et rigtigt skib ville det være. Og så prøver at gå over... Der er sådan nogle stole eller sådan noget. Jeg finder det. I will find you and I will kill you. And then you will be my father. Hvor er du? Du sagde, du var på enden i et skib, men det er du ikke. Løgner. Og vi må selvfølgelig den der kæmpe kanon, den der ikke kan slå mig. Fuck er du henne? Okay, jeg går over og tager et fly. Nej. Jeg kan miste over. Kom, shit. Nu har tingene i hvert fald ud. Please don't fly. Jeg så lidt fly, der fløj forbi. Det må være ham, der er super guide eller sådan noget. Nej. I'm right here. Kan du se mig? Nej. Nå. Jo. Fuck det. Jo, hvor er mit kort? Jo. Ja, det er en eller anden, der hedder Super GL. Super guide, ja, han er derovre. Er det Okay. det eneste skide fly, der er? Så prøver vi lige at lette igen. Kan jeg jo bare se. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan lande. Jeg hader dig. Ej, det Ja, kan jeg ved ikke, om du kunne fornemme det, men du ramte mig sådan en lille smule. Jeg skal virkelig ned i tempo for at lande her. Jeg er der næsten. Fly on the wings of nothing. Fly on the wings of nothing. Shit, jeg vil lande. Fuck. Shit, det er døden. Man skulle kunne... der er super guide. Fuck. Speed. Abort! Overlevede du? Nej, det gør jeg. Fuck, mand. Ja, pæt.
Og det er så bare epic ud, der sidder med en pistol i hånden, kigger ud over verden. Jeg kommer over til M-punkten igen. Men jeg skal lige... Fuck, der er tårne! Det er lige noget fra Half-Life, det der. Selvom Half-Life selvfølgelig er meget bedre end Just Cause 2. Jeg tror lige, jeg har fået en masse hater allerede. Første video og 10.000 vis af hater, der synes Just Cause er bedre end Half-Life. Når vi alle sammen ved. Okay. Udover B-knappen ikke virkelig endnu. Nej, men er du? Hej, Superguy! Nej, men, Jeg kan se Superguy. Kan jeg skyde ham? Nej. Nå, man kan ikke dræbe hinanden. Nej, jeg følger dig ud. Hvor er du? Jeg er lige ved Superguy. Kæt. Nej, du er. Jeg kan ikke se Superguy, men du er der. Han skyder fjernsynet ned. Hvor er du? Jeg kunne da se dig lige før. Er du ved Superguy? Nå, men ja, det var en af nej, jo, nærheden af ham. Over ved, hvor der er sådan noget bar, eller hvad. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan virkelig så ikke se dig. Så derfor så tager jeg et fly. Jeg kan du ikke gå ind på V, og så bare sige warp to. Har du fået mig? Yes. And I will accept. Accept. Pludselig var den tysk. Jamen gæt, kan du se mig? Nej, kan du se mig? Jeg kan heller ikke se dig. Why not? I don't know, it's really Why weird. not? It's really weird. I can try and reconnect. Jeg kan prøve at reconnecte det med. Det var lidt så sjovt, hvis du kunne se mig, fordi jeg laver noget meget genialt lige nu. Jeg har lavet 14 ting med mig. Oh shit, 29% complete Mile High Club allerede. Det er fandme hurtigt. Ja, så vil jeg da gå ud og lave noget andet. Jeg har bud. Jeg springer ud. Det er også en god anden måde. Hvad fuck er det der noget? Nej, der var ikke noget. Okay. Men jeg tror, jeg vil ende den første episode af Just Cause 2 Multiplayer Fun her. Hvis I kunne tænke jer at se mere, så klik på den der subscribe-knap. Like videoen. For at vise, at du godt kan lide mine ting. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej. Andreas?